når du kommer ind til en generalprøve, der er vi i en situation, hvor vi siger, hey venner, nu skal I se, hvordan man fucker shit op og starter forfra. Det er der ikke nogen andre, der får lov til at se. Vi skal ikke ind og tænke for meget over tingene, vi skal bare ind og give los. Altså, hvis tøjet flyver af, flyver tøjet af. De sidste ting vil falde på plads den aften. Kom ind og spyt på os, sved med os, græd med os, krig med os. Hvis pakken skal blive til det her, har vi brug for at øve os sammen med jer. Skal du med?